Okay, hvad nu hvis jeg siger noget helt skørt? Jeg har skør med skørt. Hvis jeg nærmede mig en dør, gik den i med et smæld. Indtil du dukkede op og gjorde mig glad. Jeg tænkte præcis det samme, for altså hele livet har jeg prøvet at finde mig selv. Og det jeg siger kan skyldes festen og for meget chokolade. Men med dig her hos dig fandt jeg min plads. Er jeg i mit S? Vi er i godt humør, og mit hjerte gør et hop. Vi lukker døren op. Vi lukker døren op. Vi lukker døren op. Vi to, vi to, vi to, vi to. Vi lukker døren op. Jeg åbner munden, hvad? Så overtager du min sandwich, ja. Yeah. Det skulle jeg lige til at sige. Tænk at der findes en, der tænker ligesom mig. Hov, hov igen. Men tænk dig vi som synkrone. Som kubusmanden med kone. Helt perfekt som har du og jeg. Det vi har, det vi har, tror på skæbne og så. Bare vi to sammen siger stop. Og lukker døren. Vi lukker døren. Nu er der endelig håb for dig og mig. Du og jeg. Vi lukker døren. Må jeg godt spørge om noget skørt? Vil du gifte dig med mig? Må jeg godt komme med et endnu skøre svar?